Jeg forsker i HIV i Afrika, og nærmere bestemt, hvordan man forbedrer HIV-behandlingen i det fattige vestafrikanske land, Guinea-Bissau. Når man sidder som læge i Danmark, så kan man se, at HIV-patienterne i Danmark, de nu lever mindst lige så længe som ikke-HIV-smittede, hvis de vel at mærke er velbehandlet. Jeg har boet i Guinea-Bissau i 1,5 år, og jeg har set, hvordan unge HIV-patienter dør, og hvor det egentlig er unødvendigt, fordi der findes god medicin til at behandle dem. Så personligt finder jeg det vigtigt at gøre noget der, og jeg synes også på et mere overordnet plan, at det er vigtigt at prøve at fjerne nogle af de uligheder, der er i sundhedssystemet i Afrika i forhold til i Europa. Vi lever i én verden, så hvis vi kan have gode sundhedsforhold her i Danmark, så synes jeg også, at man burde kunne tage de ting med til Afrika og gøre forholdene bedre der. Jeg kan utrolig godt lide at forske, fordi det er så varieret. Så man kan være kreativ og komme på nye idéer. Og man kan prøve idéerne af, og de idéer, der viser sig at være gode, kan man føre ud i livet. Og så vil man jo altid som læge gerne gøre noget godt for den enkelte patient. Men når man laver forskning, så gør man også noget godt for mange patienter på én gang. Jeg synes også, at det spændende ved at forske er, at det giver mulighed for at rejse ud. Det giver mulighed for at samarbejde på tværs af landegrænser. Og det giver mulighed for, at man kan møde folk fra andre kulturer. Jeg håber da, at min forskning kan være med til at forbedre HIV-behandlingen i Afrika, sådan at man kan undgå nogle af alle de dødsfald, der er blandt HIV-patienter.